velkommen til. Så er det første søndag i advent, og man kan tydeligt se, hvem der ikke er stået op. Det er den, der får sjove farvedrinks. Eller har en adventskalender med. Med nummer på. Så nu skal I se. Jeg skal jo også have min pakke. Og jeg fik den her super lækre bollekalender. Nu skal I bare se. Vi var så heldige, at den var i den forreste låge. Nummer 3. Og hvad er det? Det er en eller anden peeling gelé. Næh, det er lækkert. Sådan nogle gode gaver. Dejligt. Det man kan se her, det er altså ikke bare almindelig rød. I vores hus er det. Men det er alle biblioteksbøgerne, som der er blevet lånt af de små børn. De plejer at stå inde, hvor opladerbordet nu er flyttet ind, fordi at juletræet har taget pladsen fra opladerbordet. Der plejer de at stå, for så glemmer de dem, når de skal have dem med, ikke? Og se faktisk sidste år, så jeg kan fange det her. Der lavede de sådan nogle flotte poser her, så de kunne kende deres egen. Flot, ikke? Men i dag, første søndag advent, vi har hele kælderen fyldt af alle drengene hjemme. Albert og Kieran er her, og vi har gysjerns her. Så, vi skal have lavet nogle boller. Og så, jeg vender jeg lige op. Men vi skal have lavet nogle boller, og så tænker jeg, at vi skal en tur til et eller andet julemarked, som ligger nede ved Ringsted i dag. Og altså, det er super hyggeligt. Drengene, det ved jeg, det er noget med nogle sofaer og noget værk. De store drenge. Men jeg tror nok, at det er Albert. Nej, ikke Albert. Jeg tror, at Gustav og Agnes skal være med. Og de små piger skal jo i hvert fald med. Så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt i dag. Vi ses. Hej. Okay, så starter vi vores morgen, som vi har gjort tusindvis af gange. Med nybagte boller. Prøv at se, hvad der var i min sok. Den første advent. Ha' en god jul er det bedste. Ha' en god jul. Og en flot armbånd. Fantastisk. Så er vi snart klar til vores adventsmorgen. Det er så hyggeligt. Og prøv at se, hvor mange der er i dag. Det er så dejligt. Det er første advent, ja. Clausen laver dejlig kaffe. Og vi fik risalamande i går, og så var der sørme nogen, der glemte at give nissen noget risalamande. Så nu må vi skynde os. Ja. Så nu har jeg skrevet, undskyld nisse, vi laver risengrød til dig. Ja, så nu skynder vi os at lave noget risengrød og se, om vi kan formidle ham, før han bliver alt for vred. Fordi sidste år, der gik det helt galt. Prøv at se, der er noget, han har kastet med pebernødderne og kastet med sin mor. Nej, var han blevet sur. Ja, og han har også revet det her. Ej, stykker, meget galt. Ja. Meget, meget galt, lille nisse. Det kan jeg godt forstå, at du lovede ham i højt og heldig, at han ville få ridsættet mig. Ja, jeg sagde det faktisk foran ham. Ja, det gjorde det faktisk. Det gik så bare ikke sikkert. Nej, det gjorde det ikke. Og så er vi ved at bage de der morgenboller. Og drengene er over at træne. Og så kommer de hjem om en halv times tid. En halv time? Ja, cirka. Og prøv at se, hvor mor har fået. Ja, den har jeg allerede. Næsen. Ja, den har jeg allerede vist. Den er så fin. Jeg kunne bare ikke lige have den på, mens jeg lavede boller. Nej. Men det er rigtig dejligt. Godmorgen. Godmorgen. Og dejlig første advent. Du er altså også med, Albert, faktisk. Ja. Og de har været nede at træne. Nu er de kommet tilbage. Vi vil bare sige rigtig, rigtig god første advent derude, ikke også? Hej, hej. Jo, Albert vil også. Ja, ja. Ja, man må ikke gå. Nå, nej. Hey. Se, så fik de afleveret en risengrød. Og så fik de gave med Disney-kort. Så er vi på vej. Nu skal vi ud til Mølle og se julemærket. Agnes er med, men Gustav, jeg forstår det simpelthen ikke. Han vil hellere se fodbold. Ja, det er meget mærkeligt. Nej, det er ikke. Det kan jeg godt forstå. Det er så godt på sådan en stadion. Ja, det er mega godt på sådan en stadion, men han havde
Nej, han ville få lidt, fordi vi var... det der morgenmad, det trækte sgu lidt ud, ikke? Så det blev sådan lidt... Og det var sådan lige snært nok på, man kan se den der. Nå, det blev lige sådan lidt snært nok på til, at han kunne nå tilbage og se fodboldkamp. Så vi blev enige om, at han sprang over i dag. Men nu er vi på vej. Ej, der er nogen, der sidder der og spiser slikpinde. Ej, altså, sikke en hygge. Men nu skal vi i hvert fald på julemarkedet. Prøv at se her på vejen ned, der så vi lige, Agnes var mega hurtig lige at se. Der er simpelthen en luftballon derude. Jeg tror desværre ikke, at vi kommer tættere på, så man kan se den. Men den er simpelthen så fin. Og så med den der hvide himmel, det ser fuldstændig ud som om, der bare er sat sådan en klistermærke på. Jeg tror faktisk, vi kommer tættere på, vi skal det over i hvert fald. Tror du, vi kommer tættere på? Ja, det tror jeg over i. Ja, det håber vi. Det er bare flot. Virkelig flot. Så er vi kommet til møllen for at se det snevejr. Er det ikke fint? Små rensdyr derovre. Det er så fint her. Prøv lige at se. Det er jo ren idyll. Det er så fint her. Er de flotte ved jer? Og se de der fine nisser. Må man gerne tage sådan en? Oh, det var heldigt, hva'? Ej, er de søde? Ej, fint. Det er smart. Vi kigger på det, skat, senere. Ja, det er. Ja. Se det der, ikke også? Det er smart. Så har hun allerede blandet, sådan så at man kan lave småkager. Det er simpelthen bare så smart. Er det ikke fint? Ja. Er det frosset? Ja, det er så koldt her, ikke også? Og se, man må gerne tage en kleine med dig. Mor? Ja. Man må gerne tage en kleine, så. Pas på, det er ikke også for det glas. Så Dagmar, hvad købte du? Der. Var han stille. Det er sådan nogle chokolade nogle. Så kan vi købe noget varmt der. Ja, så købte vi nogle engler. Ja, og Agnes købte noget til svigermor. Jeg købte sådan her cookieblanding. Og så skal der bare noget smør og noget æg i. Ja, det er svigermor. Ja, det er til svigermor. Ja, du bliver nok nødt til lige at fortælle hende det. Vi på Grønland er jeg med her. Kunne vi tænke lidt? Ja. Vi ser, hvad der er noget der. Ja, det var godt vand. Ja. Mange tak. Kan I have en til i den anden hånd? Mm. Og så er der chokolade dernede. Ja, det var godt, hvad? Glædelig jul! Ja, tak, og i lige måde. Tak. Jeg gør godt heldig, hva'? Ja. Det var lækkert. Jeg sidder i en kalde for første gang. Det er godt nok fint. Mor, det er første gang, jeg nogensinde sidder i en kalde. Ja. Ja, det tror jeg altså måske. Det tror jeg også. Prøv at se hans rensdyr, står der. Ja, det gør. De er baby-rensdyr. Ja. Det er de nye, som der er kommet i det her år. Ja, det tror jeg også. Men det tror jeg... Ja, det tror jeg. Nu fik vi købt lidt til julebordet. Vi fik købt lidt til hygge eftermiddagen og til svigermor. Ja, I fik sager af nissemanden. En så nu tror jeg faktisk, at vi siger god første advent til alle derude, ikke også? Ja. Og så en sunlolly. En sunlolly, hvad hedder det?
fruit drink, og så fik jeg sådan en chokolade her. Ej, det er også lækkert, det er. Det var ham, der kom. Det var præcis heldigt. Den der. Ja. Men nu tror jeg, vi siger tak for i dag. Hej hej. Se, Vera, hun har lavet en mini. Nissegirlande. Ej, det er fint, Vera. Mm. Så hængt op. Jeg har også skrevet brev til ham. Han blev glad efter, at I fik givet ham noget risengrød, hva'? Mm. Det hjalp lige lidt på humøret. Ja. Yeah. Det var godt. Ja, læg alting. Men der har han lavet ikke noget rig. Nej, han havde bare kastet lidt med ting og sager. Ja. Og så, hvad hedder det? Men en ting var, at han kastede kun med sin egen ting. Ja, det var det. Pebernødder. Ja. Ja, man skal have pebernødder. Pebernødder gør. Skal vi også have æbleskiver i eftermiddag, så er det altså snart ved at være en rigtig, rigtig hyggelig adventssøndag, synes I ikke det? Jo. Det er dejligt.